To mænd planter træer i øvelsesterrænet ved Haderslev Kaserne. Det ser ikke ud af meget lige nu, men det her bliver til skov, som både soldater og dyr kan bruge. Formålet her omkring den her sø, det er både at soldaterne de får et område på sigt, som de kan bruge til at køre ind og gemme sig i, og så også at vildt det får et sted at leve i. Så det skulle gerne være sådan en win-win. Forsvarets naturområder er store. Tilsammen svarer de til Lolland og Bornholm. Alene på Haderslevs øvelsesområde er der blevet renset 20 søer og plantet en masse ege- og løvtræer. Altså, hvis du forestiller dig, at herude, der er bare det helt tæt af pilebuske. Du kan næsten ikke rigtig se vandet før. Og der er også pil ude midt i søen, og det er alt sammen taget væk. Så det er ligesom, et hus, der er blevet renoveret, og nu står det bare og skinner. Og det bliver så er der følt nogle nye beboere ind, og det er jo så dyrene, og det kan slet ikke være bedre. Områderne er bolige for arter som odder, løvfrø og vandselementer. De kræver en særlig beskyttelse, men samtidig skal områderne også kunne bruges af soldaterne. Det er jo en forhøjning lige her i landskabet, hvor insekterne de har gode betingelser for at bo. I stedet for, at det bare er en græsbar, en flad græsbar. Og det, at der er blevet kørt igennem den med et køretøj, det betyder ingenting. Det gør kun levestedet endnu bedre for insekterne. Forsvaret har nogle af de bedst bevarede naturområder i Danmark. De bliver kun gødet på et absolut minimum, og det er forbudt at bruge kemiske bekæmpelsesmidler mod ukrudt og insekter.